Hej alle sammen, velkommen til vloggen. I dag har jeg lidt forskellige ting til jer. Jeg har fået en ny drone, den skal ud og teste. Jeg har godt tænkt mig at komme ud og fange nogle af de her lækre efterårsfarver. Og så tager jeg en tur på bakken med min kæreste. De kører sådan noget Halloween-tema i øjeblikket. Der kan man komme ind og se noget, der hedder Rædselsdybet, så det er jeg lidt spændt på. Og til sidst i vloggen, der har jeg en Q&A til jer. Den sidste vlog, der kunne I komme med nogle spørgsmål. Så der er lidt forskellige ting i dag. Men lad os komme i gang med vloggen. Har du nejer på, skat? Præcis. Er du sikker på, at du tager? Nej. Nå er den. Okay, man kan slet ikke se noget herinde. Hvor skal man gå hen? Det kommer ind nu i hvert fald. Åh, det er nice. Er du okay, skat? Ja, ja, ja. Okay, godt. Så, nu kommer vi ud i lyset. Skal du lige sådan dig lidt? Skal du få virkelig godt tænke mig at blive ansat her. Prøve sådan en i de dage her, få sådan en make-up, det kunne være mega fedt. I blev også, du har en lille brofer. Vil du gerne hjælpe nu, skat? Ja, ja. Meget gerne. Fuck. Der er ikke noget. Åh, der ligger den der. Vi må gå forbi den her. Hun giver altså ikke lov til at komme forbi. Og se hendes hænder også. Nice.
Så er vi kommet ud i dyrehaven. Jeg tænkte mig i dag at prøve sådan et gammelt objektiv. Jeg har faktisk haft op i vloggen før, for nogle, jeg tror sådan noget 4 år siden, eller sådan noget, der var ude at tage nogle foto med det. Det er et gammelt Minolta 45 mm fra 80'erne, som har kostet sådan noget, ja, 100 eller 200 kroner eller sådan noget. Og det jeg egentlig bare gerne vil sige med det her, det er, at man behøver altså ikke altid dyrt udstyr for at få noget, et godt resultat. Her der er det altså bare kreativiteten, der er i højsæde. Og så prøve at få noget. Også det her sådan lidt retro look. Den har sådan lidt mere sådan nogle udvaskede toner og sådan noget, og farverne er heller ikke ligesom på sådan et nyere objektiv. Så det er faktisk også ret sjovt at lege med, og jeg synes, det passer rigtig godt ind i det her tema med efterår. Så jeg kommer hjem fra dyrehaven. Det blev tid til en Q&A. Der er kommet en masse spørgsmål i kommentarfeltet. Jeg skal prøve at se, om jeg kan nå dem alle sammen igennem. Det første spørgsmål her, det er fra Bertram Brown, der spørger, hvornår kommer der nogle flere madvideoer med Futte? Jamen ja, det vil være et stykke tid siden. Der var en periode, der lavede rigtig, rigtig mange madvideoer her på kanalen. Det har jeg gjort så meget på det seneste, men det er noget, som jeg tænker på, jeg vil tage op igen. Så jeg tror godt, I kan forvente nogle madvideoer her hen over vinteren. Det er også sådan tit det content, der er, jeg synes, der er sjovest at lave om vinteren, fordi ja, så kan man ikke være lige så meget udenfor, og så er det lettere at lave noget indenfor. Så i vinteren, der skal der helt sikkert nok komme noget. Så er der en fra Nightwing, der spørger, skal dig og Futte ikke lave en vantur i Japan? Nej, jeg kunne godt tænke mig at komme til Japan, men ligefrem vantur i Japan, det har jeg ikke overvejet. Vi har snakket om Canada. Vi kunne rigtig godt tænke os at komme op og se den nationalpark, der hedder Jasper National Park i Canada. Så det kunne godt være, at det blev den næste tur, hvis det ikke bliver USA igen. Der er også en masse steder i USA, Futte, jeg gerne vil se. Så ja, det bliver en af de to steder næste gang med Futte. Yndlingsserier, der er jo mange. Men lige i øjeblikket, der ser jeg Big Bang Theory. Den har jeg kommet lidt sent i gang med. Ja, den har eksisteret i mange år, men jeg har aldrig rigtig fået set den. Nu har jeg fået set 5 sæsoner, og synes virkelig, den er sjov. Og jeg har faldet for det univers. Min kat går lige amok. Og ja, ellers vil jeg nok sige, min all-time favorite serie nogensinde, det er nok Breaking Bad. Altså, det er den, ja, den er bare fantastisk. Jeg elsker hele det univers, jeg snakker også om, da mig og Fulde var i USA. Fordi vi var så tæt på det sted, hvor den blev optaget. Så meget af det landskab, vi var i, det mindede meget om det. Helt klart Breaking Bad, det er min yndlingsserie. Rejseholdet, også en legendarisk serie. Det er jo efterhånden snart en gammel serie, men det er også virkelig en serie, som jeg tager frem igen og igen, fordi jeg synes, den er så fed. Tomgang, Klovn, Langt fra Las Vegas, comedy-serie generelt rigtig, rigtig glad for. Så ja, der er virkelig mange, men i den genre i hvert fald. Så er der en fra Svejstrup, der spørger, hvor er jakken købt henne? Jeg ved ikke, om du henviser nok til den der gule vest, som jeg har. Den her, den er fra Junkyard, den købte jeg på et tidspunkt. Jeg ved ikke, om man kan få den længere. Jeg tror, det var sådan en limited edition, hvor man støttede et naturprojekt. Hvis man købte jakken, så gik fortjenesten på jakken til en eller anden naturbeskyttelse. Så er der en fra WeHew, der spørger, hvorfor er det, du altid spiser burgeren på hovedet? Og det er faktisk sjovt, jeg har slet ikke tænkt over det før. Nu har jeg fået en del kommentar på det, jeg altid spiser min burger på hovedet. Og jeg snakker med min kæreste om det. Jeg tror det er fordi, når jeg viser burgeren, så kan jeg godt lige have tommelfingeren øverst. Jeg ved ikke, når jeg skal lave thumbnail, så viser jeg burgeren ud af sådan her. Og når jeg så skal spise den, jamen, så vender den bare naturligt rundt sådan her, og så kommer den på hovedet, så det er lidt tilfældigt. Jeg tror faktisk, det er fordi, at jeg skal præsentere burgeren for kameraet, fordi når jeg sidder herhjemme bare spiser burger, så spiser jeg den ikke på hovedet. Så jeg tror, det er lige snart, der er et kamera, så ryger den lige op. Så er der en fra Andy, der spørger til Q&A, har det været svært at køre på el-skateboard? Nej, jeg synes, det er noget af det letteste, det er at stå på de her el-skateboard. Det er ikke... jeg ved ikke. Jeg har selvfølgelig stået på rulleskøjter lige siden jeg var helt lille, så man skal selvfølgelig have en vis balance. Men jeg synes, det er noget, som alle kan være med i. Der er rigtig, de her boards er rigtig, rigtig store, så man står rigtig stabil på dem, og der er også en god affjedring i. Så jeg vil bare anbefale, at man tager det stille og roligt i starten, og så sådan mærker boardet og sådan. Men jeg synes ikke, det er svært. Og dem, som jeg har prøvet at præsentere det for, som slet ikke har prøvet det før, blandt andet min søster, for nogle sommer siden. Hun prøvede skateboard for første gang. Hun, efter 10 minutter, så var hun afsted derudaf, nede på Strandvejen. Så det, jeg vil sige, det er noget, alle kan, hvis de gerne vil. Så er der en fra Mathias, der spørger, kører I via Sverige til Norge? Mig og min kæreste, vi tager på en vanlife-tur til Norge og Sverige her om 14 dage. Og jeg har ikke helt planlagt ruten nu, 100%. Men højst sandsynligt så kommer vi til at køre op igennem Sverige. Der er nogle steder, vi gerne vil se der, blandt andet Sveriges største vandfald. Og når vi så har været der, så kører vi lidt længere nordpå, og så regner jeg med, at vi sådan når om grænsen omkring Tromsø, og er først i Sverige og kører over grænsen, sådan, vestpå, og når hen til Tromsø, og det er sådan cirka det område, hvor der er en god chance for at se nordlys.
og det er rigtig, rigtig højt på listen i forhold til turen. Det er at se noget nordlys. Så ja, omkring Tromsø, og så ja, ellers op igennem Sverige, og så kommer vi også til at se noget af Norge, men det bliver et mix af de to. Så er der en fra Mathias Møller, der spørger, hvad laver du ud over YouTube? Jamen, jeg har et firma, der hedder Skovfilm, hvor jeg laver små freelance-opgaver for forskellige firmaer. Det er lige fra ja, små præsentationsvideoer til ja, børnetv har jeg lavet, og ja, alle mulige projekter. Der er sådan set ikke det, jeg ikke laver. Jeg laver også bryllupper. Bryllupper, det er det, jeg primært lever af om sommeren, og så ja, lever jeg også en del af min YouTube-kanal, laver en del kampagner, og de ja, sikrer, at ja, det, jeg kan blive ved med at lave det. Jeg vil nok sige, som det er lige pt, så er det nok ja, 60-40, så altså 60% af min indkomst, det er fra kampagner her på min YouTube-kanal, og så de sidste 40%, det er, hvad hedder det, rent kameraarbejde. Spørg, hvad putter du i din burger, når den er hjemmelavet, og hvor spiser du altid din burger omvendt? Der kom den igen. Jeg tror bare hakkekød, og ja, med almindelig dressing, og ketchup, og ja, lidt salat og sådan noget. Der er ikke det helt store. Det er faktisk ikke så tit, jeg laver burger selv. Dem tager jeg som regel ud og spiser. Ja, ligesom i den sidste vlog, hvor jeg var på Gasoline Grill. Så ja, mest burger udefra. Så er der en fra Dit Fitness, der spørger, hvad vil du anbefale af budgetkamera til at komme i gang med at skyde en masse billeder til Instagram som hobby, af specielle genstande osv.? Jamen der synes jeg, hvad hedder det, ZV-serien eller Alpha 6000-serien fra Sony er rigtig god. De er ikke så dyre, de kameraer. Blandt andet Sony 6700, som er kommet. Ej, den er måske lige dyr nok til et startkamera. Men i hvert fald hele 6000-serien, der er ret mange forskellige kameraer der. Det kunne fx være 6300, 6400, A6000. Der er der altså rigtig, rigtig mange gode kameraer der. De ligger sådan fra start 4000 eller sådan noget. Hvis, ja, jeg må ikke hænge mig helt op på det, men cirka deromkring. Godt begyndt objektiv, det vil nok være et 2470. Til at starte med, og så kan man altid ja, supplere med noget mere wide eller noget mere zoom senere. Men jeg synes, de her 24-70, det kan man bruge til alt. Og så har man et objektiv til at starte med, der, ja, der bare dækker ind rigtig meget. Så er der en til her. Hvad er dine fremtidsplaner, hus og børn og arbejde? Jamen, vi kan starte med arbejde. Jeg vil egentlig bare gerne fortsætte med det, jeg laver. Jeg har ikke nogen planer om at stoppe på YouTube. Jeg synes bare, det er skide hyggeligt. Det er sådan et ja, det er sådan frirum og også en tryghed, fordi jeg har lavet det så lang tid. Jeg startede med at lave vlogs i 2015. Og ja, det er bare blevet sådan en vane og noget rart at lave, fordi det har været over så lang en periode. Jeg var også inde at tjekke min stats, og nu er jeg nået op på over 12 millioner visninger siden de her 2015. Så ja, det er helt vanvittigt. Jeg forstår næsten, at jeg har været i gang med at vlogge i snart 10 år. Jeg kan ikke forstå, hvor tiden er blevet af. Også bare lave det freelance-arbejde, jeg laver. Jeg har godt tænkt mig at udvide det, så jeg får endnu flere kunder til freelance. Med hensyn til børn, så mig og min kæreste, vi har ikke nogen planer om at få børn. Det er ja, ikke det ønske, vi har begge to. Så jeg skal ikke kunne udelukke, at det sker en dag, men som vi har det lige nu, så har vi ikke lyst til at have børn. Med hensyn til hus, så kunne jeg rigtig godt tænke mig hus en dag. Nu har jeg boet i lejlighed rigtig, rigtig mange år og haft den her lejlighed snart i, jeg har været 10 år, min andelslejlighed her. Jeg savner virkelig også at kunne komme ud i min egen have og have lidt mere natur og sådan noget. Det her, det ligger sådan lige ud til en vej og en jernbane, og der er sådan ret meget støj. Så jeg savner virkelig et sted, hvor ja, der er lidt mere natur og sådan noget. Så jeg kunne godt tænke mig at flytte længere ud på landet, og så bare have en større ejendom, hvor jeg også kunne have plads til alt mit udstyr, og måske have sådan et lille studie, hvor jeg kunne lave ting der og sådan noget. Hvornår er din næste rejse efter Norge? Jeg har ikke planlagt nogen tur efter den her Vanlife-tur. Men Monique, der, det bliver måske årets sidste rejse, så har jeg ikke lige umiddelbart planlagt noget til næste år, men der skal selvfølgelig også komme noget der. Så er der en fra Joshua Young, der spørger, hvad har turen i alt kostet til USA? Nu var det jo en sponsoreret tur, som Foot og jeg var på. De havde betalt vores autocamper. Det er den udgift, som er aller størst, hvis man gerne vil de her vanlife-ture. Jeg mener, at autocamperen kostede omkring, jeg må ikke hænge mig helt op på det, men lige under 20.000 for de her 14 dage, så det er relativt, det må man sige, det er ret dyrt. Flybilletten, den gav vi 5.000 for hver tur retur, så altså 10.000 i alt for to personer. Så var der benzinudgifterne på den her tur, det var det, der var allerdyrest. Der tror jeg, vi endte med omkring 6-7.000 kroner i alt på de her ja, små 14 dage. Fordi det er en stor autocamper, de sluger rigtig meget benzin. Man kan selvfølgelig vælge at få en mindre autocamper. Hvis man gerne vil reducere sine udgifter, jamen, så skal man vælge en mindre camper. Så er der nogle penge at spare der. Men man skal nok regne med alt på sådan en tur for ja, to personer, så ligger man omkring 30.000. Så er der en fra Hjalte Pedersen, der spørger, hvor får du din indtægt fra som freelance-fotograf? Er det nok til at leve udelukkende af det? Nej, jeg kan ikke udelukkende leve af freelance. Jeg laver også meget af de her kampagner, som jeg laver på min YouTube-kanal, så det er meget en mix af de to ting.
Så er der en fra Mikkel, der spørger, hvilket land har du lyst til eller planlagt at rejse til næste gang, du skal på ferie? PS, du laver fede videoer. Tusind tak, Mikkel. Jamen, jeg har ikke, som sagt ikke planlagt nogen ture endnu, men skulle det være en af de lidt større ture, så kunne jeg rigtig godt tænke mig at komme til Asien. Der har jeg ikke rejst så meget. Jeg har været i Kina en enkelt gang i Beijing for mange, mange år siden. Man kunne rigtig godt tænke mig at se Mount Everest. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at komme til Basecamp. Ikke bestige Mount Everest. Men man kan faktisk tage sådan nogle ture, hvor man bare kommer til Basecamp. Det tager cirka en 14 dage, og så vandrer man rigtig, rigtig mange dage, og så står man altså for foden af Mount Everest. Det er nok, det vil jeg sige, det er min drømmerejse. Altså det er virkelig noget, som jeg skal opleve, inden jeg ikke er på den her jord mere. Så jeg ved ikke lige, om det bliver næste år. Det er en dyr rejse, men helt sikkert noget, som jeg nok skal komme en dag. Tusind tak for de mange spørgsmål. Jeg vil efterhånden snart runde vloggen af. Jeg håber, I synes, det var en hyggelig vlog i dag. Der kommer lige en vlog inden den næste Vanlife-tur her på kanalen. Så den håber jeg også, I vil følge med i. Indtil vi ses igen, ha' det rigtig godt. Hej!